virkelig en virkelig god idé. Vi kunne filme mig, der var sådan høle, ikke også? Og så hver gang jeg snakker spansk, så er det bare sådan en svær nationalmelodi sådan i baggrunden. Sverige. Kom. For vildt nok. Jeg tror ikke her. Og der er lyset. Som filmisk virkemiddel. Nu er vi alle sammen glade. Og så fremdeles går han i mørket igen. Der. Jeg er ikke glad mere. Jeg er glad. Det var vildt søst. Men solen Life is an open door. er der på den anden side. Det er magi. Og lyset er vores virkemiddel. Jeg fik glad. Punktum.